Jeg er jo sygeplejefaglig leder, fordi jeg kommer fra sygeplejefaget og elsker og brænder for det her fag. Det er nok mit hjertebarn. Den her afdeling, det er en afdeling, jeg har været i 10 år og vil være ked af at se, at den ikke lykkedes. Jeg tror, det ligger grundlæggende i, at jeg har altid haft et stort omsorgsgen, hvor jeg godt kunne lide, når folk omkring mig havde det godt. Og det er også noget af det, jeg egentlig i dag som leder godt kan lide, at man ligesom skal sørge for, at de sygeplejersker, der er på arbejde, har det godt. Slutmålet for os er jo, altså det er jo patienten først, det er patienten i centrum. Det er den opgave, vi skal løse sammen. Der ligger et stort ansvar, fordi det er min opgave at opfylde det. Men jeg kan ikke lykkes med det, uden at de 65 omkring mig bakker op omkring det. Og det gør mig faktisk glad at se, når vi både fagligt udvikler, men også personligt udvikler medarbejdere her i afdelingen. Det er for mig det, der driver mig.